Hej så, og velkommen til. Mit navn det er DG, og velkommen til endnu et afsnit herinde fra Mindlife-serveren af. Som I sikkert ved, så er Mindlife-serverens Skype-blok, den er blevet reset, og det betyder simpelthen, at vi skal starte forfra på vores ø her. Det er jo så vidt fint nok, det er jo lækkert. Så vidt jeg har forstået, så var der nogle problemer med hensyn til lag og med hensyn til en hel masse ting, som gjorde, at de blev nødt til at resette den. Og det har også været postet på deres forum og på deres hjemmeside og alt det der. Så der kan man gå ind og læse nærmere om det, hvis man har lyst til det. Men i hvert fald, jeg startede ud på den her ø i går, hvor jeg sad og streamede, at vi startede på øen her. Og jeg var så heldig, at jeg havde en masse fantastiske mennesker, som sad og kiggede med, og som også sad og kiggede forbi øen her og droppede en hel masse lækre gaver til mig, som har gjort, at jeg kan have bygget så meget her, fordi jeg fik sindssygt meget. Altså lad mig sige det sådan, jeg var sådan kind of crazy med syn til, hvad jeg fik. Altså emeraldblokke fik jeg en masse af, jeg fik diamantblokke en masse, altså det er crazy. Jeg fik en masse træ, som jeg kan bygge med, og som jeg er i gang med at bygge med lige nu, og det er simpelthen super duper. Jeg er sådan planlagt lidt med hensyn til, hvordan rummet her skal se ud. Det her det bliver mit kisterum, opbevaringsrum, skråstreg, minerum, skråstreg, enchantment room, I don't know. Alt det her, der har med produktionen af forskellige items at gøre, det bliver herinde i det her rum her. Og det, jeg er i gang med lige nu, det er simpelthen at sætte en masse gulv herude omkring her. Det tager lidt tid. Men jeg har masser af træ, så det, der burde være til det. Der burde være til, at vi ligesom kan give gas på alt det her. Så det kommer sådan stille og roligt, men det er sådan noget jeg sidder og laver off-cam, fordi jeg har ikke tænkt mig at sidde og optage eller streame, at jeg sidder og laver det her gulv her, fordi det er meget ensformet. Det er bare mig, der flyver sådan frem og tilbage for at sætte blokke, og det bliver sgu lidt kedeligt at kigge på i længden. Så det har jeg ikke tænkt mig at gøre i dag. I dag, i denne her video, i det her afsnit herinde fra Mindlife-serveren af, der havde jeg tænkt mig, at vi skulle kigge lidt på rummet herinde. Vi når nok ikke at gøre det hele færdigt, fordi jeg havde tænkt mig, at noget af alt det her, det skal streames, og det foregår simpelthen inde på min Twitch-kanal, men jeg kan sådan give jer en idé om, hvad jeg har tænkt mig med hensyn til det her rum her. Som sagt, så har vi to main features i det her rum. Vi har vores donationsområde her. Jeg var så heldig at få sådan collector minions af en af dem, der besøgte min ø i går. Og den er altså super smart. Hvis man ikke ved, hvad det her det er, det er altså virkelig fedt. Det er sådan en minion, der samler blokke op omkring den. Jeg kan ikke huske, hvor mange blokke den går ud. Men den samler altså ting op omkring den. Så når man vil donere noget, så smider man det bare på jorden der. Bum, så putter den det i kisten her. Og så ryger det altså herned i den her kiste hos os. Sådan der. Så lægger den hernede og fedt rundt. Skulle jeg fjerne det der skilt. Der skal jo ikke sidde skilt der. Sådan der. Men det er simpelthen en collector minions. Og de er altså mega awesome. Men den jeg er mest glad for, det er altså den her mining minion her. Fordi hold nu op. Til jer, der har prøvet at spille Skyblock og spiller Skyblock. Det er dødens pølse at stå deroppe. Simpelthen bare stå og mine. Stille og roligt. Men det klarer den her for en, og det er super nice. Den står bare hakker løs her, stille og roligt. Og så ryger det altså herned. Wow, okay, vi skal lige have... sagt, men der kom nogle diamanter der, var. Jeg bliver en rig fætter, det gør jeg da. Vi skal lige have styr på det her. Kan jeg da godt se, de der kister der, de er ved at være halvfyldte. Diamanterne smider vi lige heroppe i. Sådan, og the emeralds up there. Og vi putter også lige noget kul ind her. Sådan der. Vi skal lige se, hvad var der mere? Der var en hel masse kul her. Jeg tager lige alt kullet nemlig. Det er sgu meget rart lige at få styr på det her. Så kan vi også lige tage jernet her på et tidspunkt og lige sætte over og få det klaret også. Så lad os lige gøre det. Coal, det rører ind her. Og så smider vi det ind. Sådan der. Så er det på plads. Og så skal vi altså lige have styr på noget af det her jern her ved at lægge det. Det er også meget rart lige at få sat over, så vi har styr på det også. Sådan. Det jeg tror jeg, vi har den hele. There we go. Herover der har jeg så min ovne her. Og den putter vi lige alt det her jern ind i. Og får det på plads her, fordi så kan vi sælge det på et senere tidspunkt, når vi ligesom har fyldt kisten over. Det tager ikke så lang tid at fylde den kiste derover. Det foregår rimelig hurtigt. Især den der minor minion der, så
går det altså en del lettere her. Lad os lige se her, hvor har vi stenene her. Sådan der. Og så fik vi klaret det. Vi har stadig en masse cobblestone her også. Vi skal lige gjort mere plads her, så vi kan få styr på det hele her. Det er altid meget rart lige at få ryddet op i det her. Fordi cobblestone, oh my god, det får man så meget af. Sådan, ind med det her. Så har vi lige fået styr på det, så kan vi klare os en lille smule længere her. Ind med det der, sådan. Men i hvert fald, det er min miner minion, der bare står der og arbejder for mig, stille og roligt. Og det er altså virkelig, virkelig lækkert. Hvor har vi planker henne? Det har vi her, fordi jeg skal lige af med nogle af alle dem her. Fordi det vi skal i dag, det er, jeg tænkte, at vi skulle designe lidt på de her søjler, der står her. Lige få en idé om, hvordan de kommer til at se ud. Fordi planen er jo lidt, at hver sektion her, I kan se, jeg har midten her, hvor man spawner ind, når man besøger øen, og hvis man har lyst til at besøge øen, så er man altså meget velkommen til det. Der er sat et waypoint her, eller et warp hedder det, undskyld. Og det er bare skrådstræk IS warp, og så mit navn, altså Danish Gamer 65, så kan man komme hen og kigge på øen, hvis man har lyst til det. Men vi skal jo have designet på de her fantastiske søjler her, og jeg skal lige finde nogle sten her. Sådan der, så skal vi se, hvad har vi af stonebricks, dem har vi også nogle af her. Vi skal også lige have lavet lidt trapper, fordi så får vi lavet sådan en rigtig søjleting. Det er bare lækkert. Det bliver bare så lækkert, det her. Sådan der. Men som sagt, for lige at vende tilbage til designet her. Jeg har tænkt mig, at den her etage her, den bliver delt op i fire sektioner. Vi har vores kisterum, halløj, og så tænker jeg, at vi skal have et landbrugshalløj område, hvor der kommer til at være dyr og alt det der. Og så kommer der til at være en, hvad skal vi mere have? Så skal vi have en træfarm også, det skal vi også have heroppe, og så skal vi have et eller andet her. Jeg ved ikke helt endnu, hvad det bliver, men det kommer sådan løbende. Og det bliver så dækket over, så det her lag, jeg står på her, det bliver simpelthen lagt tag på, sådan så det bliver lukket af. Og så kan vi fortsætte nedunder, eller vi kan bygge op og lave flere etager. Det bliver mega, mega lækkert. Så det bliver sådan en halvstor ø, vi får op at køre her, forhåbentlig på et tidspunkt. Men lad os lige få lavet noget søjleværk her, som skal indikere, at det her loft der bliver altså båret af massive søjler i det hele. Og der putter vi lige de her trapper på her, sådan der. Og dem tager vi så rundt om her, så vi får noget søjleværk her. Så det ser pænt og ordentligt ud. Vi kan godt på et senere tidspunkt tænke, at vi laver nogle detaljer på det. På de her søjler her. Hvor vi ligesom får puttet noget lækkert ind i selve søjlerne. Så ikke bare grå og kedeligt at kigge på. Men det er simpelthen på grund af, at lige nu der har jeg ikke så mange forskellige ressourcer at arbejde med. Så jeg ynder at gøre det, at jeg putter dem her. De her stone bricks, dem putter jeg på som første valg af bygningen. Eller af interiøret, hvis man kan sige det sådan. Og så gør vi simpelthen det, at vi på et senere tidspunkt, så begynder vi sådan at putte detaljer på og finde nogle andre ting at putte i de her søjler her, så det skiller sig lidt ud, så det ser lidt pænt ud. Det kunne for eksempel være quartz, vi kunne putte i. Vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud. Jeg tror faktisk, jeg har lidt quartz her, men jeg tror ikke, vi har nok til at lave en hel søjle her. Men lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud, hvis vi gør det på den her måde her. Og så tager vi lige quartzen her, putter den ind der, og så smider vi den ind der. Ja, det giver sådan lige det der ekstra der. Det giver lige, måske skulle prøve at lave dem alle sammen hvide, bare for sjov. Bare lige for at se, hvordan omledes det hele det spiller her. Har vi nok til at lave en søjle? Det kunne jeg godt tænke mig at vide her. Det håber jeg lidt. Sådan der. Det tror jeg sgu, vi har, guys. Så giver den altså lige det der ekstra til selve buildet her. Så vi får en lækker hvid søjle, i stedet for sådan en grå, kedelig masse. Men jeg tror altså, det er måden, vi gør det på. Vi kunne også gøre det på et senere tidspunkt. Jeg ved faktisk ikke, kan man købe dem i shoppen her? Lad os lige se. Hvis vi går ind i blocks her, kan vi så lave... Nej, vi kan kun købe de der almindelige quartz der. Goddammit. Fordi så kunne vi have de der pillars ting i stedet for. Japs, det kan være, vi kan lave dem i stedet for. Jeg kan bare ikke lige huske helt, hvordan det er, man gør det, men det må vi lige finde ud af. Men i hvert fald, sådan ser det ud herinde, lige pt. Og jeg regner med, at jeg kommer til at streame herinde fra en del, fordi som I kan se, så er der rigtig, rigtig meget, der skal laves endnu. Vi har fire rum indtil videre, der skal laves. Det her rum, det er stadigvæk under opbygning, og jeg arbejder stadig hårdt på det, for at få det op at køre, og så det ser pænt ud.
Vi skal have noget detaljeværk i gulvet, vi skal have gjort det sådan lidt lækkert, så det, når man kommer ind i rummet her, så bliver man altså mødt af den her statue. Og ja, jeg ved godt, at den her statue, det er ikke et eget design, det er det, jeg fandt på Google. Jeg tænkte, at der skulle stå et eller andet her foran, når man kom ind ad døren, og så fandt jeg den her statue her. Vi har også bygget den, på et tidspunkt byggede vi den også inde på, vi bygger en byserveren, hvor mig og Brian og Mikkel Wulf, vi var i gang med alt det her, hvor vi lavede den her store by her, og så byggede vi den her statue til jer for Brian, som stjal vores design. Men i hvert fald, det her, det er statuen, man kommer ind til, og så her om bagi, så ligger der simpelthen vores Collector Minions, og så har vi ser herinde bagi, der har vi simpelthen vores portal til Nether. Og Nether er jo på Skyblock, der er det jo noget andet. Der har man sådan en lille lækker firkant. Vi kan lige prøve at hoppe ned, så I kan se, hvordan det ser ud hernede, så jeg der ikke kender Skyblock Nether. Så er der sådan en lille firkant her. Og jeg er altså lidt i tvivl om, om det her det er noget, der på sin vis regenererer. Jeg tror det ikke. Jeg tror det ikke. Men jeg kunne have lov at håbe. Jeg ved det faktisk ikke. Fordi jeg har aldrig sådan rigtigt, når jeg spillede Skyblock før i tiden, så jeg har aldrig rigtig brugt Nether, men det kommer vi altså til at bruge noget mere af her. Vi har jo vores kæmpe... hvad er det deroppe i loftet der? Hold da op, mand. Hvad er dog dette? Det der, det har jeg seriøst aldrig set. Hvad er det der for noget? Åh, det er glowstone. Nice. Hvor er nice. Og hvis I sidder og undrer over, hvordan jeg kan zoome ind, så det er så det er Optifine. Jeg kører en tidligere version. Jeg tror, det er version 1.12, jeg kører for at kunne bruge min Optifine ordentligt på det her. Herinde på serveren i hvert fald. Men i hvert fald, det her, det er, hvordan og hvorledes øen kommer til at se ud indtil videre, eller hvordan den ser ud indtil videre. Og vi kommer simpelthen til at streame en masse herindefra. Og har man lyst til at tjekke min stream ud, så ligger der et link ned i beskrivelsen til min Twitch. Og ellers, så er man også velkommen til at komme ind på serveren. IP'en står i bunden i beskrivelsen, eller inde i beskrivelsen i hvert fald, i toppen et eller andet sted. Og ellers også, så er man selvfølgelig også velkommen til at kigge forbi øen, hvis man har lyst til det. Det er man altså meget velkommen til. Hvis man er lidt nysgerrig, så må man godt warpe til at lige tjekke den ud. Det betyder ikke så meget. Men i hvert fald, jeg håber, at I kigger med på vores stream, eller min stream. Og selvfølgelig også her på kanalen. Der går lidt lang tid mellem de her afsnit herinde fra Minelife-serveren af, fordi det meste af det bliver streamet. Men jeg regner med, at vi laver sådan en gang imellem, så laver vi altså nogle updates herindefra, så I kan se, hvordan øen har udviklet sig til jer, der sidder på YouTube her. Mit navn er DG. Vi ses på grillen. Hej hej.